Yes. Godt, velkommen tilbage. I har lige set et simpelt eksempel på, hvordan vi bruger sætningen og den fuldstændige løsningssyn mærkelig k gange y. Den her lille video vil vi bare lige tale lidt om, hvad der står i i-bogen. Vi har sætningen formuleret først selvfølgelig. Så kommer der et bevis. Det er nyligt gennemgået, og der står forklaring til de enkelte trin herunder. Så det forestiller mig, at I sagtens selv kan gå igennem. Hele ideen i beviset er, at vi omskriver vores differentialligning her til formen noget differentieret lige med 0. Det, der bliver differentieret, det ved vi er defineret på et interval, fordi vi kun tænker på funktioner af y af x, som er defineret på et interval. Det er sådan en definition, eller en del af definitionen på, hvad en løsning er. Det er, at det er en funktion, der er defineret på et interval, som samtidig opfylder differentialligningen. Så vi regner altså med, at y som funktion af x er defineret på et interval, og det her det er jo en eksponentiel funktion. Den er også defineret på et interval, så produktet er defineret på et interval. Når vi har en funktion, som differentieret giver 0, og funktionen er defineret på et interval, så ved vi, at funktionen i sig selv er en konstant. Så på den måde får vi vores integrationskonstant i spil, og det er simpelthen den hovedsætning, vi benytter, der er det helt centrale i bevægelsen. Hvordan man så kommer herfra og hertil, det er simpelthen en lille udregning. Først trækker vi k gange y fra på begge sider, så ganger vi y opløftet til minus kx på begge sider, og det bliver så bare 0 herovre, for 0 gange det sådan, det sker 0. Det er lovligt at gange y opløftet til minus kx, fordi en eksponentiel funktion y-værdi, den er jo aldrig 0. Herfra og hertil, der er det simpelthen produktreglen for differentiation, der fortæller os, at det her udtryk er det samme som det her. Den første faktor differentieret gange anden faktor uændret, og så er det lidt en plus. Første faktor uændret gange anden faktor differentieret, men når vi differentierer e opløftet til minus kx, så får vi minus k foran. Så derfor er det her med det her. Og så var det, vi bruger det der med, at vi har en funktion defineret på et interval, differentieret giver 0, og så ved vi, at funktionen er en konstant. Og så ganger vi bare med e opløftet til kx på begge sider, og får dermed isoleret y, så der står altså, at det at y mærker at k gange y, det er simpelthen ensbetydende med, at vi har den her form. Og så har vi bevisforudsætningen. Yes. Og C er altså det, der kaldes for integrationskonstanten. Det står der, at y opløftet til minus k gange x kaldes en integrationsfaktor. Jeg har ikke hørt før, men i hvert fald C er integrationskonstanten. Så er der et eksempel, der svarer til vores, hvor man starter med, at vi har en differentialligning, vi starter med at skrive den fuldstændig op, og det var meget let. Det så snart vi har genkendt, at det er formen i mærkeligheden k gange y, så k minus en halv. Så der står y minus c gange e opløftet til minus en halv x. Og så bliver der fundet nogle partikulære løsninger. Første løsning f af x, hvis kraft går igennem 5,2, der finder vi c ved at sætte 5 ind som x og 2 ind som y, og så isolerer vi c. Vi kan for eksempel gøre det ved at dividere med det her tal på begge sider, så har vi vores c. Og så sætter vi det tilbage, og så får vi den her eksponentielle udvikling. Og ja, vi kan se, at det er en aftagende eksponentiel funktion, fordi den her, vi kan se, at vores a-tal her, som vi udregner ved at sige e opløftet til minus en halv, bliver 0,60, som altså er mindre end 1. Eller også kan vi bare kigge på, at k er negativ, så bliver den aftagende. Vi kan også finde en, hvis vi kræver, at g er 3 eller minus 1, så er det en anden partikulær løsning, vi finder. Den findes på samme måde ved at sætte ind i en fuldstændig løsning, hvor vi sætter 3 ind som x og minus 1 ind som y, og så får vi minus 4,48 b opløftet til minus en halv x. Grafen på det her er selvfølgelig ikke en eksponentiel udvikling, fordi vores b-tal her er negativt, men det bliver bare en spejling i x-aksen af en eksponentiel udvikling, kan man sige, så det er sådan, som det er skitseret her. Yes. Så det er egentlig det. Og så er der en hel masse anvendelser, fordi man ser meget tit den her differentialligning i simple anvendelser. Det er hver gang, eller det differentialkvotienten er jo væksthastigheden, hvis tiden er 0. Så hvis det er, at man har et eller andet fænomen, hvor væksthastigheden er proportional med værdien af den afhængige variabel, jamen så har man den her type, så får man den her eksponentielle vækst eller spejling
den eksponentielle vækst, hvis man kan kalde det det. Yes. Så det er egentlig det. Så er der nogle rigtig gode eksempler her med fluer i udvidende vækst, som vi også godt lige kan se på. Her får vi nogle informationer. For en population af fluer antages, at væksthastigheden er proportional med populationens størrelse, og at proportionalitetskonstanten er 0,07 per døgn per individ. Så tiden til i 12 døgn er der 800 fluer i populationen. Og der skal vi for det første opstille en differentialligning, der beskriver, hvordan antallet af fluer ændrer sig som funktion af tiden. Før man gør det, er det nok godt at vælge sine variable, så det gør vi lige herovre. Vi kan vælge, at vores uafhængige variable, som vi måske kan kalde t, det passer med det, der står i opgaveteksten, t, det er tiden, og enheden skulle være døgn ud fra det, der står. Og den afhængige variable skal vi bare kalde ny, hvis vi lige kigger lige og ser, hvad der er sket her. Det kalder vi sammen for n. Det er også meget naturligt stor n. Det er antallet af fluer. Og når tiden er et døgn, så er tid, det vil sige, at vi har, når den uafhængige variable er tiden, så ved vi, at væksthastigheden, det er en mærke. Det er nærmest en definitionssag, og også det eneste naturligt. Det er en mærke. Så er vi styr på det. Nu skal vi opstille en differentialligning, der beskriver, hvordan antallet af fluer ændrer sig som funktion af tiden. Og vores information er, at væksthastigheden er proportional med populationens størrelse. Og populationens størrelse, det var det, der var n, og væksthastigheden var det, der var en mærke. Og når det nu står, at væksthastigheden er proportional med populationens størrelse, så betyder det jo, proportionalitet mellem to variable betyder jo, at den, man nævner først, som i det her tilfælde en mærke, er lige med en konstant k gange det, vi nævner bagefter, som er populationens størrelse, som der er det, der hedder n. Og så står der også, at proportionalitetskonstanten er 0,07 med nogle enheder, der passer her. Så vi skriver simpelthen, at en mærke er lige med 0,07 gange 1, fordi vi fik et k vores proportionalitetskonstant, og vi fik at vide, at det var 0,07. Ja. Så det er faktisk, nu har vi faktisk opstillet en differentialligning. Så det er faktisk svar på første del spørgsmål. Så står der med yderligere, hvad skal vi mere gøre? Vi skal bestemme den løsning, som opfylder den givne betingelse, og desuden finde væksthastigheden til t lige 0. Yes. Så den givne betingelse er, at tiden t lige 12 døgn er 800 fluer. Væksthastigheden til t lige 0, der kan vi starte lidt omvendt. Hvis t er lige med 0, så ved vi, at antallet af fluer, det er 800. Så ved vi, at n er 800. Vi ved også, at en mærke, det er vores væksthastighed. Den kan vi få ved at sige 0,07 gange n. Så det vil sige, at vi kan simpelthen finde vores væksthastighed ved at sige 0,07 gange 800, fordi det er vores n-værdi, og det må også give 56. Og så skal vi lige huske enheden på væksthastigheden, det er jo altid y-enhed divideret med x-enhed, så det vil sige, at det er antal per døgn, det vil sige 56. Antal har ikke rigtig nogen enheder. Så det er 56 i døgnet. Ja. Per døgn. Så det er simpelthen vores væksthastighed. 56 bananfluer i døgnet følges populationen med lige til tidspunktet t lige 0.
800. Sorry, det er til tiden til lige. Jo. Nå, øveren der er ikke til de 0, der er 800 fluer, det er til de 12, så vi kan faktisk ikke gøre det på den måde her. Så det her, det dropper vi lige. Sorry. Men eksemplet havde været fint, hvis vi havde kendt væksthastigheden til TD0. Eller hvis der havde været 800 fluer til TD0. Hvis vi bare havde kendt antallet af fluer, der ved starten. Nej, det vi ved, det er, at hvis T er lige med 12, så er N lige med 800. Og nu er vi så nødt til at finde, fordi den hastighed, vi skal finde, ikke er ved tiden TD12, men ved tiden TD0, så er vi simpelthen nødt til at løse differentialligningen, før vi kan finde væksthastigheden. Så vi er ude i samme situation som før. Vi kan opskrive den fuldstændige løsning ved at bruge vores løsningsformel. Så skriver vi lige her. Fuldstændig løsning. Der har vi jo vores løsningsformel her, der siger, at hvis vi har en differentialligning, der er på formen, vi mærker de k gange y, som vi har her, og det har vi jo her, n svarer til y, så en mærke er lige med 0,07, så k er 0,07, og y er n. Så den fuldstændige løsning her, det er n t, må man gerne føre på, hvis man vil, er lige med c gange i, og vores k var 0,07 gange t, og c var så som et reelt tal. For hver tal var der en løsning. Nu skal vi så prøve at finde c, og vi ved, at hvis t er 12, så er en 800, så vi indsætter det her i vores fuldstændige løsning. For at finde c. Så vi har altså, at n 12 er lige med c gange e opløftet til 0,07 gange 12. Ups. Og det er det, der giver 800. Og så kan vi simpelthen isolere c ved at dividere med det her tal på begge sider. Så c er lige med 800 divideret med e opløftet til 0,07 gange 12. Og det kan vi tage stil på vores lommeregner. Nu snyder vi og ser lige, hvad vi får det til her i eksempel. Det er selvfølgelig ikke helt i orden at gøre, men det gør vi lige her. Så står der sørme, at en ja, så vi får at c er lige med 345. I eksemplet har de været så snedige at kalde c for L0. Det er også meget naturligt antallet til, altså begyndelsesværdi. Nu kalder vi den c og holder fast i det. Og så sætter vi det tilbage som vores den løsning, vi er interesseret i, der beskriver, hvor mange fluer vi har som funktion af tiden. Den er simpelthen 345 gange e opløftet til 0,07 gange t. Godt, så det er simpelthen n som funktion af t, og den finder jeg, vi skulle finde. Så vi skal godt sætte dobbeltstreg under. Bestem den løsning, som opfylder den givne betingelse, det har vi gjort i den her. Og så skal vi finde væksthastigheden til t i 0. Og væksthastighed ved vi, det er jo simpelthen bare differentialkvotient, så vi kan enten bruge differentialligningen her, eller vi kan differentiere det her udtryk, og så sætte t i 0 i det. Så vælger vi at bruge differentialligningen, det er lettest, fordi vi har jo fundet ud af, at til t lige med 0, der har vi simpelthen 345 fluer, og det vil sige væksthastigheden, som er en mærke, den kan simpelthen finde ved at sige 0,07 gange 345, og så ser vi lige, hvad vi har fået det til i bogen, så må man selv taste det ind. Det giver sammen 24, og så skal vi lige huske, at det er per døgn, der er enheden.
Det skal selvfølgelig skrives pænt op, hvis der er en besvarelse. Yes. Men efter det, så er jeg sikker på, at I, i hvert fald hvis I også læser i bogen, vil være godt rustet til selv at løse nogle